Det er din tur, Mathias. Jeg tror ikke, jeg har vundet var, men bare vent. Se her! Den løb lidt. Ah. Fuck. Vi har et problem. Lad mig starte med at lægge ud. +3. Kan du komme med noget? +5. Nå, hvis du synes det er meget. Ja. +10 var. +5. Nej, også +10. +16. Plus, hvis jeg nu tager den her som multiplikatoren, så bliver den op på 18. Den. Kan jeg overhovedet slå den? Ja, her. Nu ikke nok med, at den lugter, den er også manisk. +13. Ja, +3. Ja. Så har jeg det med. +14. Ja. Men... Så skal jeg lige se, hvad jeg kan finde frem. Jeg har en... haha! Med den her, og den her, og den her, så +20. Nu har vi. Motherfucker. Har du roulade? Hvad skal du have for din roulade? Det der tårn! Okay. Har du mere roulade? Nej. Og der er juleklæder. Hvad? Der er juleklæder. Ja, det er juleklæder. Klokken også klokken 1. december. Men jo ikke december. Ja, jo, klokken 1. december. Det er juleklæder. Hvor snakker jeg sådan der? Ja. Det er jo ikke juleklæder, det der. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad.